Hvad så, folkens? Jeg kom lige til at slette den gamle video med mit. Det her, det er Christians bane. Jeg er bare for filmer Christian, hvor det er mig, der spiller. Igen. Men det bliver fedt nok. Ja. Vi sidder bare og chiller lidt. Chiller. Fuck, det går hurtigt. Chilling! Spam! Spam! Ej, man. Spam! Han får viset! Der ser man, at han får den. Og han spammer bare. Det kan man se dernede. Ind i skubbet med ham. Pis! Nej! Du fik den! Han fik den! I got it! Spam! Jeg fik en fucking viset med det her. Det er ikke noget stort forspring, du faktisk har. What the fuck? Ah, oh, fuck no way. Oh, wallbang. Double kill, wallbang. You fell. On. Jeg får en viset mere. Det gjorde sig ikke. Den er det sygt godt lavet. Fuck. Det der, det var ikke lige så fedt. Han skulle ikke have hittet double kill. Det der var ikke meningen. Fuck, hvor træls. Hvad så, folkens? Hvad så? Det er Victor Gaming, eller skrådrej Victor, der spiller nu. Så lad os køre den intro for helvede. Ej, hej. Fedt op, tjær. Jeg har ikke nogen intro. Det er sygt godt her. Fuck, han er blind! Ah! Kom nu! Og så lige hvis du siger, det her er det bot. Ja, og vi ses til trickshot! Vi ser lige killcam her, det var godt nok med hammer. Så jeg lavede det med fald. Pis. What? Ses. Til oh min kamp. God. Hej.